Oskar Hiljemark, første pokalkamp venter. En udebanetur til Als. Hvad forventer du af sådan en kamp som den her? Nej, men jeg fik spørgsmålet inden. Altså, det er en pokalkamp, så vi kommer gøre alt vi kan for at komme dit og se så godt ut som vi bare kan med et mindset om at forsøge at vinde. Det er ekstremt vigtigt for os, så at, vi kommer ned med full power og vil gerne spille om en god fodboldskamp. Det er jo en Jyllandsserieklub. Hvor meget kender man til sådan et hold, og hvordan forbereder man sig på sådan et hold? Jamen selvfølgelig så har vi fått lidt styr på hvordan vi tror at det skulle kunne se ut, og vi vet at de precis har startet og sådär. Så at, vi forsøger at samle den informationen som vi kan, og sen så er det fokus på vårt spil, og hvordan vi ser ut og hvordan vi kommer med, og hvilket udtryk vi har. Og det udtryk, der skal være i sådan en kamp, hvordan skal det være for at du er tilfreds? I samma sätt som vi alltid vill se ut. Ska vi kommer försöka gå högt, vi kommer försöka spela vårt spel med bollen och med utan bollen. Så att försöka hitta det uttrycket som vi önskar och som vi alltid vill se ut som. Det är ingen forskel på en pokalkamp eller i första division. Udenfor så er rammerne jo lidt anderledes. Det er vel også en af charmerne ved sådan en pokalturnering, at man kommer på lidt andre baner end man er vant til. Hvordan bliver det for jer og for spillerne at opleve det? Jamen, selvfølgelig er det specielt, men altså, det er en del af fodbolden, det er en skærm. Det er ikke bare at komme ned dit og stille ud skoene, utan vi skal ned og gøre et job. Og sen så kommer det sikkert blive specielt for alle publik og saker og ting rundt omkring. Så at, vi glæder os. Det bliver forhåbentligvis en god kveld. God kamp. Tak.